Men de var pudset. Nå, pudset. Ej, man kan godt se, at de ikke er pudset. Ej, er du sikker, skat? Du er sådan en partypooper. Kold før 12, og jeg har ikke engang åbnet flasken, mand. Nej, det er fordi, Jokman var inviteret mig på surprise date her på bænken ude ved søen, ikke også? Og så har han taget den der aske med, jeg købte til nytårsaften. Og så står hun kraftedeme med at sige, at jeg ikke må åbne den, fordi den skal stå derhjemme og pynte. Den er så flot. Men prøv også at se, hvor flot den er, den flaske jo. Ej, den er så lækker. Det er fordi, nu er jeg blevet så glad for at have den stående som en pyntegenstand. Men nu drikker vi til. Men ved du hvad, skat, så glæder mig sgu til at smage den. Ja. Og tænk, hvis den er rigtig dårlig. Hvad skal vi fejre? Vi skal fejre... Vi finder lige ud af noget, vi fejrer. Hvad er det nu, det er, vi fejrer? Er vi... Vi sparer op til bil. Vi fejrer, vi sparer op til bil! Vi skal have bil i 2017! Ej, hvor godt! Åh ja, den var flot, den er! Gutter, den er lige så sød, som en Asti til 60 kroner skal være. Tror du ikke, det var det, jeg gav? Cirka, skat. Skat, du er lige lidt ukoncentreret nu. Jeg er instager. Du er instager? Jamen, jeg synes faktisk, det er rigtig lækkert. Joachim, han instager. Han har også lavet sit insta-navn om til Joachim Underskov Svendsen. Hvad for nogle tags skal jeg bruge? Wine. Jeg har lige skrevet #FuckMondays. Hashtag #FuckMondays. Hashtag my girlfriend is better than your girlfriend. Insta wine. Insta noob. Insta noob, den er god. Hashtag Asti. Kan du følge med, skat? Jeg har ikke skrevet, jeg har skrevet 1. Godt for stærkt. Du kan lave 30 hashtags på en post, vidste du det? Nej. Det får du nu, skat. Hashtag decorative Asti. Hashtag favorite. Favorite. God. Favorite girlfriend. Er jeg din yndlingskæreste? Ja, det er det. Skat, jeg kan så slet ikke være mig selv over dig. Hvor dejligt var bare at jeg sidder lige, og... Ikke, altså... Ja, men jeg har stor respekt for det der eneste tid, der har jeg. Så du ved du også godt. Kan du lige tilbage, hende, du tager lige solen? Åh, undskyld. Det er godt. En hulvær budemand. Undskyld, kan vi få noget ro? Jesus Christ! Skal vi ikke lige lave en timelapse egentlig? Er solnedgangen? Jeg tror sgu lige, vi fik sådan en timelapse her. Så er det koldt, når solen er gået ned, hva'? Ja. Men prøv at se her, min kæreste har taget tæppe med til os. Helt ned til fucking sidst. Det er godt, skat. Nej, jeg kan mig lige. Er du ikke? Oh, what? Det griber en hver chance til lige at give noget sangkærlighed til folket. Ja, nu siger du kærlighed. Joachim, ej, skal vi så ikke til hjem nu? Skat, pakker du lige sammen? Det er godt, skat. Ja. Så har vi lavet dessert til os også, Joachim. Her er en lille kaffe. Vi kan gå og varme os på. Det er glad for. Jeg tror, den lille barn har astma. Det er forresten den hurtigste løber, vi har set i dag. Godt sige, at der er fart på uden der. Uden tights. Uden tights. Tjekkede du seriøst lige en lille barn, når man havde tights på?